Hej Nicolaj. Hej. Hvad var sådan første indtrykket? Fantastisk. Rigtig gode spørgsmål, og rigtig sjovt at have lov at være med. Er der noget, der sådan kom bag på dig? Nej, der var et par spørgsmål, og nu kan jeg selvfølgelig ikke lige nu komme i tanke om, hvad det var. Folk er nysgerrige, og de skal have lov til at spørge. Ellers så gjorde jeg ikke det her. Hvad gjorde sådan største indtryk på dig? Det var nok i virkeligheden dem, der ringede ind, at der var ikke nogen af dem, der sådan lavede ballade eller bare vi generer. Jeg synes jo, de tog det meget seriøst alle sammen, både på skrift og på tale. Men fik du spørgsmål her i aften, som du ikke har stødt på tidligere? Ja, der var måske lidt mere omkring, om man har sex som baby eller ej. Og den med livretten havde jeg heller ikke mødt før. Hvor meget sådan berøringsangst har du selv med det her? Ingenting. Det er, hvis jeg holder mig tilbage, så er det for at vise hensyn til andre. Er du blevet klogere på dig selv, er det her? Ikke af i aften, men af, og jeg har selv studeret psykologi og taget nogle kurser og sådan noget for at lære mere om mig selv, for at få indsigt i mig selv. Og sex har altid interesseret mig, så der har jeg selvfølgelig også måttet lære noget. Har du fortrudt noget? Nej, egentlig ikke. Nej. Men der er jo ikke mange, der sådan vil kunne udlevere sig selv på den måde, som du har gjort nu her. Det er den mest almindelige reaktion. Det er forbløffelse over, at jeg tør det her. Ja. Jeg gør det for at hjælpe andre. Og det kan nogle gange være lidt hårdt for min familie at acceptere, men jeg har ikke noget mod at stå til måls for det her, hvis jeg redder nogen fra at begå selvmord, eller redder nogen fra at have et rigtig dårligt liv, fordi de tror, at de er de eneste, som er så mærkelige. Så alt i alt, hvordan har oplevelsen så været? Meget positiv. Meget spændende.